6,4 kilo. Han har bokset 29 kampe, siden han blev professionel, og de er alle vundet. Og 22 af de 29 sejre, de er vundet på knockout. Så tager nu rigtig godt imod den danske udfordrer til IBA's verdensmesterskab i Super Middleweight, Mikkel Hitman Kessler! Og så vil jeg gerne lov til at præsentere supervisor til denne kamp. Supervisor fra USA, Norm Longton, står med dette fornemme bælte. Som sidedommer har vi fra England, Roy Francis. Vi har fra Sverige, Mikkel Høg. Og vi har fra Belgien, André von Rodenbuhl. Og the man in charge, kampleder til denne kamp, er ingen mindre end the world famous referee, Mr. Steve Smoker. Og kampen bokses som sagt super mellemvægt indtil 12 omgange. Thank you. Jeg skal love for at vi skal lige høre hvad Smoker siger. All right, gentlemen, you're giving your instructions at the weigh-in. Please obey my commands. Respect the bell and above all, protect yourself at all times. Touch gloves. Touch. God bless. Thank you, Norman. Så man må selv sige, at Mikkel Kessler er på hjemmebane. Det kan vi høre. Ja, det er helt sikkert. For mig betyder det? Ja, men det betyder meget specielt. Hvis man kommer i en kritisk situation, så er det klart, at det kan man være til at bringe en igennem. Men lad os se, hvordan Mikkel kommer ind i den her kamp. Vi ved, at han kan bane vejen med sit hårde lige venstre. Og han kan afgøre tingene med sin frygtede højre. Men vi ved også, at der er stor forskel på en, så må sige, almindelig kamp og så en titelkamp. Ja, han er en modstander, som har mødt de bedste i verden. Og det som er, om Kessler kan lukke ham op og er rutineret nok til at have tålmodigheden og opfindsomheden. Vi mærker det, mens der er vej. Så er lige at fange Thobela ovenfra, Kessler. Ja, man kan se, at Thobela har store problemer på grund af handicappet med rækkevidden. Og så længe Kessler han udnytter sin rækkevidde så godt, som man gør i øjeblikket, så er det svært for ham at nå ind. Vi ved også, at Thobela pludselig kan eksplodere, og der gælder det for Mikkel hele tiden at have overblikket, bevare roen og have paraderne på plads. Godt frem med sin lige venstre hele tiden, Mikkel. Ja, han forsøger at stå den dybt mange gange nu for at få ham til at sænke paraderne. Thobela går meget højt med paraderne og dækker faktisk kun ansigt. Jeg synes, Mikkel er kommet rigtig godt fra start i den her titelkamp. Fornuftigt og uden at tage chancer, og for alligevel ført mange slag fremad. Og opbakningen har jeg stadig for publikum. Ja, det kører i det her i Fabriers-teateret. Og udmærket indgang på den her kamp er Mikkel Kessler. På Schulsted har vi brugt 9 timer på at bage de nye panettiboller, så du kan bruge tiden på noget andet fornuftigt. Og efter en tur i ovnen, kan du smage, vi har givet os ekstra god tid til panetti. Schulsted. Vi bærer brød.
med karakter. Fakta har åben hver søndag i december. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta, men vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere. Og det er så egentlig Richard Olsen, der sidder i Mikkel Kesslers ringhjørne, og det danske IC-situation fra første omgang. Og han er hele tiden kommer først og presser Thobela. Men han får alligevel dækket sig i de situationer, vi så her. Og vi er i gang med anden omgang. Kessler har stadig publikums fulde støtte. Altså prøv lige at mærke det, Thobela, hvordan han bruger hans højre albu som en parade, og den er jo utrolig grim at slå sin hånd op i, så han lever den lidt fremad, og det skal Kessler passe på, han ikke slår et slag ind i albuen. Det er Thobela, der stille og roligt går lidt fremad hele tiden. Mikkel med den lige ekstra nede i skildesækken, ja, er der sagt. Der er virkelig bund i her. Ja, det ser helt tydeligt med det. Og det er selvfølgelig, så længe Thobela har paraderne helt op om ansigtet, så er der plads nede ved mavesækken. Ja, det er godt højere kryds fra Kessler. Ja, det er Mikkel, der fyrer slagen af i denne omgang. Og det er Thobela, der pakker sig sammen. Don't punch, step. Good. Gent dybt. God højre fra Kessler igen. Han har været paraderne oppe. Ja, der kommer sådan lidt ind mellem paraderne, Kessler. Ja, man kan se, det går ud på Thobela. Det er Kessler, der scorer i hvert fald, men han skal hele tiden passe på, fordi Thobela kan lige pludselig lyne. Ja, i øjeblikket virker det, som om Thobelas taktik er at forsøge at få Kessler til at stå så træt. Men det kan også være, det er den eneste mulighed, han har. Han står dyb igen af Kessler. Han krydser de begge to uden at ramme. Stop. Og slut på et udværk af anden omgang også. Det er kun fantasien, der sætter grænser. With Canon, you can. Det brune punktums nye show er et festfyrværkeri af knivskarpe monologer og en masse fede musiknumre. Og inden er god, køb den på video eller DVD. Slut. Finale. En situation fra anden omgang her, hvor de krydser samtidig, men ikke rigtig rammer nogen af dem. Tredje bringer sig ind i denne VM-kamps tredje opgang. Og Mikkel Kessler fortsætter, hvor han slap med lige dybe stød med venstre til maven af Thobela. For ligesom at få ham til at få paraderne lidt nedad, så han kan komme ind og krydse med højre. En over højre skutter.
af Thobelas venstre, som er. Thobela i forhold til de modstandere, eller mange af de modstandere, Kessler tidligere har mødt, er meget mere robust og lader sig ikke sådan anfægte af, at Kessler hele tiden fyrer slag af. Nej, ja, det er Kessler, han slår hårdt og tørt. Det er ikke det, der afskrækker ham. Han ved, hvordan man passer på sig selv, og han er kommet for at vinde. Men til længe Kessler, han vokser ude på afstand, og lige så kontant, som han har gjort nu, så er det svært for Thobela og rigtig afhængig. Og dejlig leverhug til Kessler. Ja, han arbejder effektivt. Og der er hele tiden Thobela beskæftiget. Først og fremmest med sin lige venstre, og så ind imellem hviler højeren. Det er igen et dybt venstre. Så godt. Højt venstre lige efter. Thobela forsøger mere med sådan en enkelt stød, hvor han prøver at lægge hele kroppen ind for. Ja, han kan simpelthen ikke komme til at stå mere end en enkelt stød i gangen, uden at blive straffet. Forløbig så undviger Mikkel Kessler udmærket. Her glimrer lige venstre til hovedet. Venstre hook her. Thobela. Thobela er ret. Kessler dybt. Og igen. Ja, det er godt Kessler. Kom. Ja, så regner det. Gongongen redder Thobela. Dramatisk afslutning på tredje omgang. Let's go. Så er der nyt for Shania Twain. Og Gongongen redder ham til sidst. Og 10-9 igen i siger Søren Søndergaards scorekort. Så får det besejr i de tre første omgange til Mikkel Kessler. Ja, han har nogle gode kropstøde fra Thobela. Han varierer fantastisk godt, Mikkel. Han prøver at tobe der dybt. Ja, lige så snart Mikkel får fyret en serie af på en 3-4 stød, så er der som regel mindst et af dem, der rammer. Ja, der er virkelig bund i. Det er en uppercut. Og Thobela med en uppercut. Ja, nu er så hans taktik er at komme tæt på Mikkel og så forsøge nogle kropstød. Der er det. Rigtig af Mikkel, hvis han fyrer sin serie af og holder Thobela lidt væk. Jeg synes stadig, det ser ud som om, at Mikkel har overblikket. Presser Thobela op i rigtig hjørnet. Skal nok prøve at komme en lille smule væk fra ham.
Men et hårdt tempo, som er klart, det er hårdt ved Mikkel, og Thobela, han er definitiv. Ja, så skal han have hovedet op, Thobela. Kan man frygte, at Mikkel kommer til at slå sig lidt træt på Thobela? Man kan sige, at han har aldrig prøvet at blive presset på en længere distance, så det næste spørgsmål er, og Thobela var god for. Han er helt og fortsat er det godt. Thobela kan kun dække sig bag på Harte. Igen en dejlig venstre lurehug fra Kessler. Ja, så flot. Igen er Mikkel Kessler her i fjerde omgang. På Schulsted har vi brugt 9 timer på at bage de nye panettiboller, så du kan bruge tiden på noget. Så man kan sige, at Thobela her, han tager imod meget, men hvad er grunden til, at han kan klare alt det? Altså, han går og glider af på mange af støden, og han er ikke brugt så mange kræfter på angreb, og tænker mest defensivt, og derfor slapper han meget. Han bruger ikke så mange kræfter, som Kessler gør. Og det er simpelthen rutinen, der gør. Han ved godt, at han måske ikke er i helt samme form, og derfor så skal han spare på kræfterne, da altså, Kessler bruges i. Han har været bokser i mange år, og har jo en god grundform, og hvor godt han så har trænet op den her kamp, det ved vi ikke. Men det er klart, at det forsvinder ikke sådan lige over en nat. Ja, her rammer Kessler bare igen til. Jeg tænker bare, at han sparer på kræfterne i offensiven, så kan det ikke undgå at mærkes ham, at Kessler rammer så meget. Nej, han er blevet ramt utrolig meget på kroppen. Han skal faktisk bare passe på, at Thobela ikke kommer ind og hviler sig for meget på ham. Kessler. Mikkel er der en rutineret rev. Ja, men der virker han. Det er som om, han har landet sin tid til at gå lige øje bedt. Jeg vil sige, at han forsøger at trække Mikkel af det her. 13 års forskel er der på de to boksere. Mikkel 23, Thobela 36. Godt på. Så kom folk gang i sin venstre igen. Der er ingen grund til for Kessler at bevæge sig inden for Thobelas rækkevidde, fordi ja, her rammer han igen. Ja, man kan sige, at hvis Kessler hænder kan holde i det her, så kan de holde til alt det. Det er virkelig et bombardement, han er udsat for Thobela for. Ja, men netop det med hænder og skader, man kan ligesom frygte, at han skal bruge alt for mange slag på. Fordi hvis man ser hans skadesliste, så har han virkelig været udsat for mange. Kessler, det er også derfor, at han, som vi hørte tidligere, først får en titelkamp nu i sin kamp nummer 30. Og slut på femte omgang. Har du købt alle dine julegaver? Nå, ikke? Jamen, så køb dog en dørklokke, et ur eller en. Og der er jo noget, der hedder Lucky Punch hele tiden. Jo, men man synes ikke rigtigt, at han har vist på noget tidspunkt at have noget, der kan true Kessler. Men det er klart, han er ikke nået så langt uden at have noget. Men han har ikke rigtig kommet, han har ikke fået lov at komme ind og vise noget i den her kamp. Men nu som om han i den her omgang starter med bare at gå hen til Kessler, tæt ind på ham. Ja. Hvad skal Kessler gøre der? Men han kan bruge sit venstre jab og holde ham på afstand. Så længe han går herude, så er det ham, der har overblikket og bestemmer, hvornår der skal ske noget.
han fyrer nogle salver af, Mikkel Kessler, men okay, vi må også konstatere, at måske den største procentdel havner i paraderne. Ja, han er dygtig i defensiven. Og så går han bare ind og holder Thobela. Hands up! Hands up! Jeg ved godt, hvis han kommer bare et lille stykke fra Kessler, så kommer han ud på øretævernes holdeplads. That's it. Sådan som han bokser i øjeblikket, Thobela, så er det svært at se, hvad han forsøger med den type boksning, om hun tager en anden og får tiden til at gå. Jeg kan stille spørgsmål om, at han er vildt til at bokse. Han forsvarer sig i hvert fald. Selvfølgelig Kessler, der er skyld, at det er udviklet på den her måde, men... En godt dybt arbejde af Mikkel Kessler, først højre til venstre. Holder Thobela med sin venstre arm. Der må være blevet lavet noget biksemad nede i hans mave her, med alle de slag, Mikkel Kessler har haft i maveregionen. Det er godt, Kessler. Så er det gode kombinationer. Høj, dybt, og så væk fra ham. Ja, så er vi så halvvejs i denne dramatiske titelkamp. Genoplev dine yndlingsfilm. Philips DVD-optager. Søren Søndergaard, Mikkel har vundet samtlige de seks første omgange. Der er måske hele seks endnu, så det kan blive virkelig sejt og opslidende. Thobela har ikke alene handskerne, men han har både albuer og arme og alt muligt op, som parader i øjeblikket. Moser var så bare stille og roligt frem, Thobela, og gør det lidt svært for Mikkelsen for alvor at kunne komme til at slå sin slag. Ja, altså han gemmer sig bag dobbeltparader, samtidig med at han går fremad og prøver at presse Mikkel lidt på fødderne. Får ham til at bruge nogle kræfter, åbenbart. Jeg er lidt imponeret over, at han egentlig kan holde til alle de dybstød, som Mikkel får fyret af i de nedre regioner. Sådan, Mikkel. Ja. Han agerer mere eller mindre en boksebold på Thobela i øjeblikket. Ja, det gør han. Og Mikkel bliver ved at slå og slå, og vi skal jo ikke underkende, at det virkelig også koster kræfter. Hvad er det ude fra? Pise! Pise! Thobela! Nej, vi skal ikke glemme, at Thobela, han bliver verdensmester ved at nok afle sin modstander. Jeg tror, det var 13 sekunder før tid. Det skulle vi jo nødigt opleve i dag. Men jeg synes ikke, at der rigtig er nogen tegn på, at han har mere overskud i kampen. Men jeg tror også, man fornemmer en lille smule, at Mikkel måske er ved at slå sig en lille smule træt. Jamen, det er klart, at han har stået utrolig mange gange de første seks omgange her. Han er nødt til at
sætte tempo lidt ned, og måske disponere sine slag lidt mere. Ja, det kom den højere for Thobela. De kommer sjældent, men er stadig farlige. Ret beset, selvom han har bokset næsten 30 kampe, Mikkel Kessler, så har vi jo aldrig for alvor set, hvad han selv egentlig kan holde til. Nej, det har ikke været nødvendigt for ham. Og her er slut på 7. omgang. Karlsen siger til ham, slå for helvede den højre hånd. Så siger Mikkel, men jeg har rundt i den. Og det er jo det store problem, det er, at han har haft så mange skader, så det er klart, det kan hæmme, hvis man hver gang man rammer, at det så også går ondt på en selv. Man kan jo formentlig ikke vinde en titelkamp, ved kun at slå en arm hånd. Ja, det kan Mikkel så godt, men det er klart, det, hvis ikke han bruger sin højre hånd, så vil Thobela hurtigt finde ud af det og begynde at udnætte det. Arbejder Mikkel i hvert fald meget med sin venstre. Ja, flot højre kryds fra Mikkel. Det er stadig uden at det er synligt at røre Thobela. Sønder lige meget. Ja, men han forsøger ikke rigtig noget, Thobela. Nej, hvis kampen går tid ud, så er det ikke, så kan han ikke på den her måde, det må man sige. Det er nu som om, at Mikkel jo helst vil slukke sin venstre. Ja, jo, det er han. Bruger han da meget mere nu, end han gjorde i starten. Eller bruger højre hånd mindre. Åh, ja, klart højre. Åh, oh, der er han der. Øj, så er han lidt højre. Han er lidt af rystet, Thobela. Ja, så vil Mikkel jo tænker gerne, at det er afgjort, fordi han er ikke interesseret i at skulle slå løs i 4 omgange mere. Han vil ligge ned. Et stormvejr, han er kommet ind i Thobela. Og alligevel forsøger han at slå kontra. Det virker frygt, for han må jo ikke have nogen kræfter tilbage i Thobela, for så burde han jo udnytte de pauser, som Kessler han tager. Og så slut på 8. omgang, 4 tilbage. So we're not talking some deep spiritual cleansing, but almost. Søren Dives Apricot skrubcreme indeholder en unik blanding af blødgørende naturlige ingredienser og 100%. Kessler, 8 omgange for første gang i sin professionelle karriere. Men nu skal han altså ud i sin 9. og det har han ikke prøvet før. Så lad os håbe, at fysikken og nu er der også mangel på skader vil hjælpe ham. Og så er Thobela med venstre her. Dækker sig stadig Thobela ind i sådan nogle krydsparader.
Der er et tal på, hvor mange dybe venstre hook Mikkel har fået ind på Thobelas krop. Nej, det. Man må konstatere, at selv mange var overbevist på forhånd, at Mikkel Kessler ville have gode chancer for at vinde. Så var der også mange, der netop udtrykte, at det kan blive svært. Først og giver lige ved det sidste, og så er det, at Thobela prøver at eksplodere lige pludselig. Og heldigvis så bevarer Mikkel Kessler stadig overblikket. Sige, at tegningen er jo stadig den samme. Ja, og nu er vi så langt henne i kampen, og Kessler virker stadigvæk frisk. Ja, og nu kan han ikke tage på point. Det må vi konstatere. Det kan han ikke. Det er altså godt. Og her så slut på 9. omgang. Endnu 3 tilbage. Har du købt alle dine julegaver? På, men har måttet slide for sagen her. Og 10 lige har så Fanderborg også på 9. omgang. Altså første 9 omgang alle til Mikkel Kessler. Det er der egentlig ikke underlig, men dermed behøver bokskamp ikke være afgjort. Ja, der skal de der 2-3-4 kombinationer til, før han for alle, hvor ligesom får rystet lidt Thobela. De der enkelte slag har ikke den store effekt til synlagene. Nej, men man kunne måske også prøve at lade Thobela se, om han ville åbne en lille smule op, så, og så slå kontra. Men umiddelbart virker han jo ikke, som om han vil tage chancen. De smukker har faktisk haft et rimelig nem opgave. Ja, det har ikke været nogen grund til at gå meget imellem. Men jeg skal love, at publikum her i Falconer-centret har fået smæk for stillingen. Og Mikkel Kessler har fået en viden om, at det er være oppe i en titelkamp, det er altså noget andet. Mikkel er gået en lille smule i stå her mod slutningen af 10. omgang. Prøver Thobela
Spørgsmålet er, hvor mange meget kræfter er hans slag efterhånden. Så får Mikkel Kessler presset Thobela her i slutningen af 10. omgang. Og han må ind og holde. Og slut på 10. omgang. Endnu to tilbage. På Schulsted har vi brugt 9 timer på at bage de nye panettiboller, så du kan bruge tiden på noget andet fornuftigt. Og efter en tur i ovnen, kan du smage, vi har givet os ekstra god tid til panetti. Schulsted. Vi bærer brød med karakter. The new fragrance for men from Lacoste. Vi ser det her. 11 omgang. Round 11. Og 10-9. Igen til Mikkel Kessler. Og Søren Søndergaard scorekort efter 10 omgang. Så alle omgange til Kessler. Så nu skal der bare ikke ske noget. Der er ikke måske, jeg havde sagt. Så prøver publikum igen at få Kessler til at eksplodere. Der han gør det med omhu og klogskab. Ja, hvis man skulle have talt slag, så har det været noget med 208 ja. Til Kessler. Han er helt nede på hælene nu, Thobela. Han må være træt. Nej, jeg tror altså, at hans mål når det er at komme op og rejse igen kampen. Og så måske at spille. Han har jo altid håbet. Ja, han er der sidste sats, det måske. Ja, han har faktisk slet ikke overskud til overhovedet at prøve at fyre et enkelt slag af mod Kessler mere. For at holde ham væk. Eller kunne man frygte en narligt prøve at bluffe? Nej, jeg tror det ikke. For... Nej. Men en utrolig første titelkamp for Mikkel Kessler har det været. Og vi skal så også ud i en 12. og sidste omgang. På Schulsted har vi brugt 9 timer på at bage de nye panettiboller, så du kan bruge tiden på noget andet fornuftigt. Og efter en tur i ovnen, kan du smage, vi har givet os ekstra god tid til panetti. Schulsted. Vi bærer brød med karakter. Lad os håbe egentlig, at 12. og sidste omgang former sig som de øvrige, fordi så er der ingen tvivl om Mikkel Kesslers sejr. Men Kessler, vær opmærksom. Pas på dig selv. Du skal bare igennem omgangen, så er
IBA VM-titlen din. Og så tror du, at Thobela virkelig kunne finde på at byde på et eller andet her i 12. omgang? Ja, det er klart, han skal jo ud og forsøge sig, men det til har der ikke været givet den eneste chance fra Kessler side for at lukke ham ind i kampen. Man må sige, selv han måske er fysisk træt, Kessler, så er han vel rimelig frisk i pæren i hovedet, fordi han jo trods alt stort set ikke er blevet ramt. Nej, han er ikke blevet ramt i den her kamp. Der er stadig fyret serie af på Thobelas krop og hoved. Men okay, nu er der kun et minut tilbage. Og hvis Kessler kan holde ham beskæftiget, så prøver han med et par venstre jabs, Thobela. Don't punch. Ja, det er godt, Kessler. Han er stadig tak for dig selv. Ikke åbent, ja. Don't punch. Step. Halv minut. Og titlen er inden for rækken. Det er det sidste her. Ja, så giver han i hvert fald ikke Thobela muligheden. Nej, nu holder han simpelthen så stærkt beskæftiget, så han slet ikke får lejlighed til at fyre slag af. Jeg er helt sikker på, at det er en dødtræt Mikkel Kessler, der går over i ringhjørnet, men han går også derovre som IBA-verdensmester. Det er jeg helt sikker på. Og her lyder så gongongen. Kessler gik op og smiler fremme, og lige pludselig får han fornyede kræfter. Ingen tvivl om det. Og så er du også 10-9 til Kessler i 12. omgang. Og så vinder af samtlige omgange. Og det giver altså en score på 120-108. Og det tror jeg, du og de tre sidedommere er helt, helt enige i. Og publikum, du har forstået. Fortjent bifaldet. Man kan sige, at Mikkel Kessler, han gjorde, hvad han skulle. Han gjorde, hvad han skulle. Man kan så bare undre sig over, at Thobela simpelthen kunne stå for bosten. Ja, men mig er overbevist indsats af Mikkel Kessler, der ikke levner sin modstander en chance. Ja, han er galt. Og det er der grund til. Og så håber vi bare, at hans højre hånd er holdt, så der ikke er blevet skadet, fordi han beklagede sig lidt over den på et tidspunkt. Men her kan man tydeligt høre, hvor populær en bokser han er. Og det er han flere årsager. Først og fremmest, fordi han er en fremragende bokser. Kæmpe talent, god teknik, god slagstyrke. Men også fordi han er en glad dreng, sympatisk fyr. Det tæller alt sammen. Her ser vi en af slagserierne, hvor han er Thobela oppe i tårne. Og så måske man lige gøre opmærksom på, mens vi ser triumfen her, slutfragongen. Og
Mikkel Kessler, der vi vil altså gøre dig opmærksom på, at der jo er endnu en kamp, nemlig i sværvægt, hvor Steffen Nielsen, jeg lige vil sige, gør comeback, men han skal i hvert fald forsøge ligesom at vende tilbage efter sit nederlag imod Julius Francis i Randers. Supervisor Norm Langtind fra IBA her, og han står med bæltet. Og nu skal vi så høre roteringen fra de tre sidedommere, som altså er Roy Francis, England, Mikkel Høgh, Sverige og André van Grotendrøl fra Belgien, og her har vi så bæltet. Jeg tror ikke også, der er en laugerkrans, det plejer at være. Men vi skal nu have Thobela og Mikkel Kessler hen til Steve Smoker. Så har vi fået dommersedlerne. Og der søger. Og alle tre dommer er fuldstændig ens. Roy Francis, Mikkel Høgh og André van Grotendrøl har alle et 120 mod 108. Altså en helt eminent sejr. Unanimous decision. And the new IBA champion of the world, Mikkel Hitman. Ja, alle dommer er enige, og det samme var Søren Søndergaard. Og så er det Norm Longteam, tror jeg, sagde, fra IBA, der skal overrække laurbærkrans og bælte sammen med præsident for det professionelle bokseforbund, Jes Andreasen, og Mikkel Kessler.